Yes. Jeg skal forklare lidt om fyrværkeri, egentlig, i princippet. Og jeg vil starte med at forklare, hvad det er, der sker på billedet der. Og det er, at vi har nogle forskellige flammer, hvortil der bliver tilført nogle forskellige sandle, som giver nogle forskellige farvespektre. Og det er svært at afgøre ud fra billedet, men jeg kommer frem til, at det gerne skulle være lithiumklorid, calciumklorid, natriumklorid, calciumsulfat og kaliumklorid i den rækkefølge. Men det spændende er også at spørge sig selv, hvorfor får vi de her forskellige farver, alt efter hvilket salt vi putter i. Og det kan vi forklare ud fra det der. Når vi tilfører et salt, så bliver saltet, lithiumklorid har vi for eksempel, det bliver delt i lithium og kloridioner, de sidder sammen i sådan nogle ionpar. Og det gør det, fordi når der bliver tilført en hel masse varme, så går det på gasform, hvilket vil sige, at saltet deler sig fra hinanden og bliver til lithium og klor. Og lithium kan jo så give sit plus til klor, så det bliver til ganske almindelige, deres oprindelige atomer, uden der er gjort noget ved dem. Og så kan vi tage udgangspunkt i lithium. For inde i flammen, der bliver tilført en hel masse varme, og varme det er jo også energi, hvilket vil sige, der bliver tilført en hel masse energi til lithiumatomet. Og den her energi, den kan simpelthen sparke det yderste elektron ud i den næste skal. Det vil sige, at atomet er altså blevet tilført en hel masse energi nu, som den venter med, eller venter ligesom skal have af sig selv. Og den måde det så gør det er, at elektronet hopper tilbage i den skal, den var i før sin oprindelige skal, og den overskydende energi, som den havde, den bliver udsendt som et foton, som er det lys, vi ser. Og det har jeg så tegnet som en rød foton, fordi det er netop sådan, at der er en spændingsforskel imellem, eller ikke en energiforskel imellem skallerne i atomet. Og når atomet det bliver tilført noget energi, så vil det sige, at det hopper fra dens oprindelige skal ud til den næste skal, og imellem de her to skaller, der er der en helt speciel energiforskel, som gør, at den bliver lavet med lige præcis en speciel mængde energi. Så når elektroner hopper tilbage i sin skal, så vil den sige, at den afgiver lige præcis den mængde energi, der giver lige præcis det bestemte foton, som har lige præcis det bestemte farve. Det er også derfor, at det er princippet af det samme med natriumklorid, at der bliver tilført noget varme, den yderste elektron hopper ud i næste skal, den bliver overladt med energi, den får en masse energi, den skal af med sin energi igen, og det gør den ved at hoppe tilbage i sin oprindelige skal og udsender et foton. Her kan man se, at det er et mere gulligt foton, og det er fordi, at bølgelængden er blevet mindre. Og det er fordi, at der er en anden spændingsforskel, eller energiforskel, imellem skallerne. Og den energiforskel, den giver anledning til, at det er lige præcis det gule foton, der bliver udsendt i det her atom. Og det kan man også forklare med de her to figurer, som siger, at hvis et elektron, det er et fiktivt atom, vi har, hvis et elektron hopper fra den første skal, eller anden skal, er det jo så tilbage til sin første skal, så bliver det udsendt et rødligt foton med en bølgelængde på 656. Og det vil sige, at bølgelængden er meget lang. Det er en meget stor bølgelængde, som siger, at det er et mere rødligt foton. Det vil altså sige, at det er ikke et særligt energifyldt foton. Hvorimod, jo længere ude elektronen hopper tilbage fra, jo mere energirigt er det her foton, der bliver udsendt. Fordi at der er mere energi imellem alle skallerne. Det vil sige, at atomet bliver altså ladt med en hel masse energi, som den udsender et foton. Det vil sige, at energien i fotonet bliver meget kompakt, der bliver meget mindre bølgelængde, og farven på bølgelængden, eller på det foton, der bliver udsendt, altså den farve, vi ser, når vi hælder saltet ind i flammen, det bliver meget mørkere, det bliver grønligt, blåligt, lillat, og det begynder at blive noget, vi ikke kan se længere. Og hvis så ikke vi ved, hvor energirigt det her foton er, så kan vi finde ud af det. For vi kan nemlig med vores lyssensor, når vi måler, hvilket lys der kommer ud af flammen,
så har vi en formel for det. Og den siger, at H gange C divideret med vores bølgelængde, det er fotonens energi. Og H det kaldes Plancks konstant, og C det er lysets hastighed. Så de er sådan set konstante, den kan man ikke gøre så meget ved. Så den eneste ting, vi ligesom kan ændre på, det er bølgelængden. Som vi jo så har målt med vores lyssensor. Og så kan vi så finde fotonens energi. Og det er altså den her overgang, altså spring, hvad hedder sådan noget, elektroovergang i atomet, som giver anledning til, at vi ser forskellige farver på himlen. Fordi der bliver tilført lige præcis den mængde varmeenergi, der gør, at elektroner hopper lige præcis den mængde skaller ud og tilbage igen, og så bliver der udsendt en helt bestemt foton med en helt bestemt bølgelængde, som er en helt bestemt farve. Og det er grunden til, at vi ser forskellige farver fyrværkeri nytårsaften.